Jo, det er præcis sådan. Hvorfor er det lidt lukket så? Jamen, det gør du bare sådan her. Jeg vil heller ikke stå og vise YouTube, hvordan man gør det hele for dig. Du skal jo flytte dig for fanden. Jamen, vi har haft... Hvad har vi lavet i dag her til morgen? Her til morgen der har vi jo haft møde, og hvor vi omkring møbler hernede. Ja. Og, hver dag i Jysk forresten. Ja. Hvorfor sådan det der møde? Ja, det er faktisk lidt sjovt, når han lukker den. Men i hvert fald haft møde hernede. Skide hyggeligt. Og lave konkurrence. Det er lavet på 2 hold. Jeg vinder selvfølgelig. Det er den der. Det er jo fedt. Ej, du blev carried af dit hold. Nej, jeg var god. Nej, til at slå med en terning, ja. Ja, nej. Det var da fuldstændig det er varme. Nej, det er sgu ikke. Det var der står varme lige med. Nu lås. Lås. Okay, det må vi vender tilbage. Så. Men hvad skal vi lave i dag? Så nu der står den på, vi har fået 30 paller hjem. Ja. Og skal du se, du... vi har fået 30 paller hjem. Og de skal flækkes, og så skal de køres ud i butikken. Så der gerne inden 12. Ja. Ja, men det håber vi ikke. Når er du fri i dag? Hvad? Når er du fri i dag? 17.45. Jeg er da godt nok glad for, at jeg smutter kl. 3. Så vi kører 10 timer i dag. Stille og roligt. Lidt hygge. Ja. Så kig med. Oh ja. Okay, Frederik starter selvfølgelig i kassen, fordi Frederik han er stadig ikke helt med på, hvordan det hele fungerer. Hold nu kæft. Men, det kan du ikke tage med til dig jo. Hvorfor? Det er fordi, det er jo ikke rigtigt. Det er vi jo. Nej. Okay, det... mister 2 måneder. 3. Jo. Men ja, du skal stå her på hygge. Jeg ved faktisk ikke, hvor længe jeg står. Så vil jeg køre, du står til 12. Ja. Men så vil jeg ud og køre nogle Nej. varer. Så er du røgnet i kassen? Ja, du skal over og have noget mad. Vi er lidt bagud med de varer, fordi du har været langsom. Jeg står ikke virkelig. Du har en bil, der står i kassen hele tiden. Hvornår køber du noget? Tak. Så tager jeg. Hvad skal jeg spise? Du skal over i Fiskemanden med et bedste bud. Lige have 3 diller, og så over at have noget brød eller måske faktisk bare et stjerneskud. Yep. Og en 1,5 liters faktisk kondi. Yeah. Og så er der rundt over i føreren, og skal selvfølgelig have det gode gamle stjerneskud. Og her er det virkelig vigtigt, at man kigger på kiloen. 3,56. Det bliver den, vi tager. Bum. Nu er Frederik selvfølgelig røgnet tilbage i kassen, Nej, fordi ja. at Frederik kan faktisk ikke finde ud af sit arbejde. Det Frederik han gør lige nu, det er, at han spilder totalt tiden, fordi du har ikke noget at lave i det system lige nu. Det ved du også godt. Du skal ikke filme der. Jamen, det er det eneste, vi ikke må. Det er det eneste, vi ikke må. Jeg kan se, hvad der står altså tæt på dit hoved. Du har ingenting at lave derinde. Det må jeg nok heller ikke filme. Men du har nej, det der må du faktisk heller ikke filme. Vi må ikke filme særlig meget. Nu må du faktisk gerne smutte ud på gulvet igen, ikke også? Nej, du har fri om 9 minutter. Hvem står så i kassen? Ikke mig. Og for helvede. Så kører vloggen sgu på fulde drøn. Der er lige blevet filmet TikTok for i dag. Yes. Det gjorde kraftedeme ondt. Jeg er glad for, hvis I har set den, at jeg havde min hånd foran hovedet, ellers så havde jeg fået næseblod. Det er stensikkert. Det forstår man jo ikke. Så når at han fucking, jeg gætter det svin, så tyrer jeg et eller andet voldsomt på dig. Bare lige så du er med på det. Det er 100% godt med på. Ja, så nu skal der sgu klippe. Hvorfor den handling kunne ikke udføres? Frederik er ikke så god til IT. Jeg er god til computerspil. Da, okay. Hvad fanden var det, jeg ville prøve at sige her? Det er også bare det. Jo, vi er i gang med at adroppe videoerne. Ja, vi lovede jo, at vi ville lave vores YouTube-kanal, hvis den fik 1000 views, den der video. Den første vi lavede. Og det har den jo så fået, så nu... Det har den faktisk fået ekstremt hurtigt. Lidt skræmmende hurtigt. Så nu har vi lavet en YouTube-kanal. Ja. Og er lige gang med at... Samme navn, tror jeg. Det skal nok blive delt. Og så kommer der jo også noget... Så kommer der sådan lidt daily vlogs, og lidt hygge fra Jysk af, og lidt af hvert. Ja. Så der kommer lidt af hvert derpå, og det skal I glæde jer til. Det bliver fucking godt. Er det her egentlig ikke til YouTube? Jo. Der er jeg gået ind og følge på TikTok, der havde vi like and subscribe! Der havde vi 2 dumme knejder. Vi er fuld gang med at få klippet sammen. Og nu står den på CS. Vi skal lige have trænet dig op til at faktisk at forstå, hvad spillet går ud på. Mikkel, skal vi vise accountsprifter? At du går så meget op i det, burde jo fortælle alt. Hvad? Du går så meget op i det, burde jo fortælle alt. Jamen, jeg siger jo bare... Er der copyright på det der egentlig? Kan jeg godt bare filme løs? Det ved jeg faktisk ikke. Skyd for satan. Nej, en anden. Det er faktisk det, vi bruger de fleste aftener på nede der, vi bare sidder herovre. Ja, det er jo stuen, det her. Det er jo faktisk stuen, ja. Vi, i stedet for, nu får jeg sgu bare ture, vores sofa-område og spisebord, har vi klemt sammen op i det hjørne,
hvor vi kan bruge hele det her hjørne til at sidde og spille. Men vi vil jo selv mene, at det faktisk er rimelig vigtigt. Vil du også det? Ja. Jamen, vi giver en opdatering, når Frederik forhåbentlig er blevet lidt bedre til spillet. Jeg tror, vi takker af for første vlog på den her. Som I kan se, så er Frederik pisse elendig, og han er ved at slå alle ihjel på sit hold. Jamen, jeg er jo ikke mig, der er dårlig, men at jeg kan være på hold med en, der har skudt en enkelt person. Jeg ved ikke, hvad han snakker om. Men nu er der fandme vlog til jer. Vi lover, at de bliver lidt mere fyldige de næste gange. Og så er der altså bare fuld fokus. Og hvad de skal huske? Like and subscribe. Ja, tak.